Så er det fredag, og tid til morgenminuttet, og tid til at tale om, hvad du gør ved dem, du ikke kan lide. Dem, du synes irriterende, dem, der har gjort noget ved dig, eller dem, du husker på en gang gjorde dig fortræd. Man kan også kalde det dine fjender. Hvad gør du ved dem? Holder du dem sådan helt tæt på, og minder de dig om hver evig eneste dag, ved at du tænker på dem, hvad de gjorde ved dig, eller flytter du dig? Flytter du dig mentalt eller fysisk fra dem? Det er jo sådan, at vores fjender er vi jo meget tættere i kontakt med faktisk, hvis vi ikke passer på end vores venner. Fordi jo mere du har modstand på noget, jo mere består det. Det du ikke vil være med, vil ikke lade dig være. Det er sådan en sætning fra Jung, som betyder, at det du skubber væk, det afler bare et modpres, der kommer igen. Så når du tænker rigtig meget på en fjende, en du ikke gider, en uven, så står vedkommende jo lige heroppe foran dig. Hele tiden. Og hvad tror du, det gør ved dit humør? Tror du, du bliver i overskud og glad og kreativ og skabende og får lys i øjnene? Eller tror du, du bliver dramaagtig og bøvl, og det er også hårdt og synd for mig, og prøv at høre, hvad der skete, og den idiot, og min gamle chef sagde også, at en gang så skete der det hjemme i min familie, så min mor og far passede ikke godt nok på mig, så derfor er det stakkels mig. Jeg siger ikke, det ikke er stakkels dig. Jeg siger bare, at du kan vælge at gøre noget andet. Jeg tror, vi alle sammen er brændte børn. Jeg tror, vi alle sammen kan fortælle en historie om, hvor synd det er for os. Og vi kan alle sammen fortælle om, hvem der var årsag til det, og hvad det har gjort ved os. Vi kan også vælge at trække læring ud af det, og vi kan vælge at flytte os mentalt fra det og sige, jeg er beyond. Puster det væk som støv på mine fingre, jeg trækker læring ud af det. Dybest set, hvis jeg vil i det her, så siger jeg tusind tak for det, du trækker mig igennem. Jeg ved godt, det er provokerende, men det er en vej til at stille dig oven på det, der er svært. Jamen Mette, det er jo ikke særlig let. Og ved du hvad, det har du ret i. Og jeg har aldrig lovet nogen, det var let. Jeg har lovet dig alt muligt, hvis du gør arbejdet. Og viljen til at ville gøre, at det kan lykkes for dig. Men du skal ville det. Du skal gøre det. Du skal gå vejen. Du kan ikke tænke dig til det. Du kan tænke noget andet, føle noget andet, og så gøre noget andet. Fordi når du flytter dig mentalt, når du tænker anderledes, så bliver din verden anderledes. Og jeg ville sådan ønske, at jeg bare kunne sådan sende det afsted her i den her video, og så vil det virke for dig. Det virker desværre kun, hvis du får det til at virke. Så det virker kun, hvis du vender dine fjenders energi til noget andet, det vil sige slipper dem. Flytter dig mentalt fra det, måske endda fysisk, men du starter med at flytte dig mentalt. Læs lige boostet, der har skrevet lidt om det til mig selv, for at minde mig selv om det. Jeg har kaldt boostet, dine fjender slår dig ihjel, hvis. Ha' en fantastisk fredag.